I min online medlemsklub, der fik jeg et rigtig godt spørgsmål den anden dag, og det var lige netop om, hvorfor er det, at mine huller de ikke bliver lige store, når det er, jeg strikker blonde strik. Så derfor så besluttede jeg mig for, at nu er det på tide, at jeg fik lavet den her video her, hvor jeg viser præcis, hvad du kan gøre for, at dine huller de bliver lige store. Og det er lidt forskelligt afhængig af, hvordan man strikker, om det er på den ene eller den anden side af hullerne, de bliver større eller mindre. Så, men det har i hvert fald noget at gøre med, hvad man gør med masken lige bagefter, og hvordan at man laver sit omslag. Så se med her, og glem ikke at se med helt til slutningen, for så kan du både se, hvad jeg gør, når jeg strikker frem og tilbage på pinden, og hvad jeg gør, når jeg strikker rundt, for det er to forskellige ting. For at få mine huller symmetriske, når jeg strikker blonde strik, så gør jeg det, at jeg laver et helt almindeligt omslag herover på højre side, og over på venstre side, der laver jeg omslaget modsat. Og se nu bare her, hvordan jeg gør. Jeg ser lige en ret her, og så skal jeg lige have min indtagning her. Zip. Det her det er en forbedret SSK eller slip slip net eller hvad hedder det, LLS. Og nu kommer mit omslag, mit almindelige omslag. Det er altså bare forom her. Og så strikker jeg lige et træ. Og så skal jeg lave mit nye omslag her, som der gerne skulle blive symmetrisk med det omslag. Og det laver jeg bagom. Sådan der. Jeg viser det lige en gang til. Jeg er nemlig på en mønsterpind, hvor jeg har det to gange. Ja. Dobbeltcentreret indtagning. Bummelum. Et almindeligt omslag. 1, 2, 3. Og et modsat eller bagom omslag. Og to ret sammen. Og en. Sådan der. Nu strikker jeg lige hen forbi mine markører. Sådan. Nu har jeg altså min omslag liggende her. Og det er jo tydeligt at se her, når jeg lige strækker ud af herover. Der peger omslaget herover mod venstre, og herover der peger det mod højre. Hvis du strikkede rundt, så når du kommer og strikker det, så strikker du bare den her helt almindelig ind her i det forreste ben. Og så her, der ligger det lige her, så strikker du helt almindelig ind. Men når du så kommer herom, så er du nødt til at strikke heromme i det bagerste ben. Nu strikker jeg frem og tilbage, så jeg strikker vang, og så viser jeg lige, hvordan jeg strikker ind i benene. Og så skal jeg nok selvfølgelig lige vende strikketøjet, så du kan få en idé om, hvordan det er, at jeg gør, når jeg strikker rundt og skal bruge de her. Og det gør jo altså, at mine huller her, de bliver lige store. Og der er nogen, når de strikker blonde strik eller lace strik hulmønstre, at så har de problem med, at det ene hul, det der kommer herover, det bliver mindre end det første hul. Det er en helt almindelig problematik, og det kommer rigtig meget an på din strikkefasthed og hvordan du strikker masken ved siden af og så videre. Men særligt når vi har en maske ved siden af omslaget, der skal strikkes sammen, så kan problematikken opstå. Og så er det, at den her bagom, den kan være en fordel at strikke. Men nu får du lige at se, hvordan jeg strikker vrang tilbage, hvordan jeg strikker ind i de her masker. For hvis man... Sådan her. Så er vi i gang med vores vrangpind her. Og her der har jeg en helt almindelig ret. Og her der har jeg mit omslag liggende på pinden. I kan se, at jeg kan næsten rive det her om. Men hvis jeg det ligger her, så kan I godt se, at hvis jeg strikker vrang ind i den her, så lukker jeg. Og det er jo normalt det forreste ben her, at du vil strikke i. Så det du gør, det er, at du bare lige går herom bag i og strikker det. Sådan der. Tjup. Kommer den næste her, den ligger helt almindelig, så den strikker du bare helt almindelig. Jeg viser det lige en gang til. Fordi her, der har vi en liggende her, så jeg strikker bare herind bag, og du kan se, at den ligger sådan lidt forkert på pinden, så du ved, du kommer til den. Så ind bag i og helt almindelig vrang. Sådan der. Og nu er det så lige, at jeg vil vise, hvordan det ser ud, hvis du strikkede rundt. Nu har jeg igen lige lavet min omslag,
og det ene her peger til højre, og det andet peger til venstre. Så har jeg bare flyttet maskerne over. Og vi forestiller os lige, at jeg strikker de her to. Det forestiller vi os bare at strikke. Så den her, hvor den er foran benet her, det læner foran, og det bagerste ben her, det peger bagud. Der vil jeg jo bare strikke den helt almindelig sådan der. Så det har vi gjort. Nu kommer vi over til den, der er den nye, den du måske ikke kender så godt. Her, der kan vi se. Det er jo så tydeligt, at hvis jeg strikker ind i her, så laver man ligesom sådan en lukket lykke, og så har man bare lavet en udtænding. Det du skal, det er, at du skal bare strikke ind i det her ben her. Så det du gør, det er, at du bare strikker ind i det her ben. Trip. Helt almindeligt. Og det holder omslaget åben, og det, laver også et lidt større hold. Så det er bare sådan, du gør. Hvis du har problemer med, at dine huller ikke bliver lige store. Hvis du ikke har det problem, så er der absolut ingen grund til at, at lave hullet modsat og gøre det lidt vanskeligere for dig selv. Men hvis du har problematikken, så er det bare med at få lavet hullet herovre modsat, så er det løst. Glem ikke at give videoen en tommel op, hvis du kunne bruge den. Skriv en kommentar herunder med, hvad du godt kunne tænke dig at se i den næste video fra mig. Rigtig god fredag, og have en fantastisk dag.